Nej. Et salatblad til Theodorakis. Der er lukket i en halv time. Tænk, at julemanden han har en bog op på Nordpolen, hvor der står, at Theodorakis han elsker salat. Hej Camilla. Hej Krumme. Nej, hvor hyggeligt du kommer. Hej, hvad er det for en yndig ting, du har med der? Det er en julegave til dig. Er det jeg det? Har lavet, ja. Har du selv lavet den? Ja. Ej, tusind tak. Jamen kom ind og sid ned. Ja, jeg skulle lige tage sit julekalender, for jeg er helt vildt spændt på, hvad der sker. Vil du være med til at se det? Ja. Jeg skal også lige have åbnet den her, hvis du lige gider at tage dig lidt af Theodorakis. Han er kravlet lidt rundt som en lemme i dag. Ja. Se, det er jo den 23. Et juletræ. Ej, hvor er det flot. Ja. Nå, men altså i går der skete der jo det der med, at Bamse og Kylling og Elling, de gik ind i den der snehule. Og så var der noget lys derinde, og noget julemusik pludselig fra en sprække. Og nu er jeg altså helt vildt spændt på at se, hvad det er, der er derinde, fordi de gik nemlig derind. Egmont er sponsor for Bamses julerejse. Ej, tror du virkelig, at Lune hun også vil giftes med nissen? Ej, mon dog. Men hold op, hvor var der mange gaver. Ja, var der ikke? Og det skal der også være under mit træ. I morgen. Vil du være med til at pynte det? Ja, meget gerne. Synes du ikke bare, at Bamses julerejse er den fedeste julekalender? Jo. Hvor meget er der her i jul? Jamen, der er masser af pynt. Du kan bare tage. Tak for i dag. Så. Hvordan holder I jul? Skal I holde jul alle sammen i familien? Ja. Skal de andre også med jeres venner op på loftet? Ja, yeah, det kan man jo aldrig vide. Det ved ingen. Nej. Ej, det kører virkelig godt med den her guirlande. Når hans familie er blevet til grå staldnæsser. Vi skal se, om julen kan nå at reddes. Her kommer Krummernes jul. TV2 og Fætter BR præsenterer Krummernes jul.